Velkommen til anden del af Rebecca og Annelies screencast om uro i folkeskolen. Som modulafslutning på faget Jeg skal være lærer. Jeg vil gå direkte til den sidste faktor, som har indflydelse på uro i en klasse. Og det er de forebyggende strategier. Forebyggende strategier har vist sig, ifølge Plauborg, at være en rigtig vigtig faktor i klasseledelse. Og det har vist sig at have en positiv effekt på forstyrrende adfærd, samtidig med at det øger både motivation og læring hos eleverne. Men hvad er forebyggende strategier? Det er en række bevidste valg eller handlinger, bestemt for, at man mindsker eller helt undgår uro, afbrydelser, forvirring osv. Man tager tingene i opløbet. De forebyggende strategier har fokus på 3 overordnede hovedområder. Og det er 1. Elevers forforståelse, 2. Variation i undervisning, 3. Struktur. 1. Elevers forforståelse handler om at fagligt tilpasse indhold og undervisning. Før en læreproces overhovedet kan gå i gang, så er det vigtigt for en lærer at kende elevernes forforståelse. Det vil sige, hvor befinder eleverne sig rent vidensmæssigt? Hvad ved de? Når så det er på plads, så kan læreren tilpasse sin undervisning og indhold efter det. Det giver også eleverne en chance for at involvere sig i det, de skal lære, og ligesom kunne hoppe med på toget. Som et eksempel for vores egen observation, der observerede vi en danskteam, hvor eleverne havde en aktivitet, der hed læse ord og grammatik. Eleverne skulle analysere nogle korte sætninger på tavlen, men før de gik i gang, så spurgte læreren ind til eleverne, om de forstod, hvad ordene betød. Derefter så skulle de så finde ud af at anvende dem og lave nogle sætninger. Punkt 2. Variation i undervisning. Det er vigtigt med skift i aktivitet og arbejdsform. Og ifølge Hilbert Meyers forskning fra 2005, så er det viser, at en varieret undervisning plus skift i aktivitet, det øger både indlæring og engagement. Det giver også eleverne mulighed for at arbejde på nogle forskellige måder, samtidig med at det dækker elevernes forskellige smag, som jo kan være meget forskellige, hvordan hver især lige synes er sjovest at arbejde. Under vores observation af en danskteam bemærkede vi, at der var flere skift i aktivitet, men der var ikke nogen skift i arbejdsformen. Det vil sige, det var det samme hele timen igennem. Der var fællesundervisning, hvor læreren havde en dialog med en elev ad gangen. Så det vil sige, at det var et få antal elever, som fik chancen for at svare. Resten de sad jo så passivt og lyttede. Arbejdsformen CL og hjerneforskning. Det at passivt sidde og lytte til en lærer, der snakker, det strider imod hjernevenlig undervisning. Og ifølge Kagan, så er hjerneaktiviteten meget lille, når man sidder og lytter passivt. Den er derimod meget høj, når elever får lov til at samarbejde og interagere med hinanden. CL er en arbejdsform, som kan få alle elever i gang. Og her kan man arbejde i parvis, eller mindre grupper, eller større grupper. Det er en arbejdsform, som er blevet forsket fra forskellige sider, og det er helt klart beviser at have positiv effekt, både på motivation, engagement og på læring. Overraskelser. Det er et andet udbredt værktøj blandt lærere, som bruges til at vække og fastholde elever. Og det er også med til at øge både motivation og læring, og ligesom få eleverne op på dupperne. Punkt 3. Struktur. Undervisning, regler og rutiner. En klar og tydelig struktur af undervisningen, den udgør ifølge forskning fra Meyer fundamentet og er helt grundlæggende for god undervisning. Det bekræftes også af Plauborgs observationer af gode klasseledere. En klar struktur er en rigtig vigtig del af klasseledelse og omhandler ting som at have tydelige planer for lektioner, klare instrukser og rutiner. Under vores observation bemærkede vi en plan på tavlen. Det var tydeligt, at eleverne de vidste, hvad de skulle lave. Og senere fortalte læreren os, at hun altid startede timen med at fortælle eleverne dagens plan. Det virkede i hvert fald som om, der var god struktur, og børnene var fuldstændig klar over, hvad det var, der skulle ske, og hvad de skulle lave. Det sociale system. Ifølge Lohmann
kan læreren og klassen ses som et socialt system. De er begge afhængige af hinanden, de kan inspirere hinanden og kan påvirke hinanden. Ofte så er det den hyppigt forstyrrende elev, som bliver årsag til problemet. Men det er ikke godt udelukkende kun at have fokus på elevadfærd, og ikke også på samspillet eller undervisningens kontekst. Læreren er nødt til at tage sin egen praksis med i vurderingen, ligesom kigge sig selv i spejlet i forhold til den forstyrrende adfærd. Det vil også give læreren en meget større palette af handlingsmuligheder for så at løse problemerne. Lærere med succes. Hvad gør de? Forskning viser ifølge Lohmann, at de succesfulde lærere ikke har vanskeligheder med elever, og heller ikke med elevernes adfærd. Men det handler udelukkende om lærerens pædagogiske og didaktiske færdigheder. De skal være omstillingsparate og tilpasse sig efter skolens virkelighed og have flere løsninger. På grund af en mere kompleks subjektiv opfattelse, det vil sige lærerens egen rygsæk af grundopfattelser og viden omkring opdragelse, undervisning og disciplin. Den har direkte indflydelse på, hvordan vi opfatter situationer og handler ud fra dem. Jo bredere viden og kompleks grundopfattelse man har, desto større bliver ens handlingsmuligheder også som lærer. Læreren skal simpelthen ses som den reflekterende praktiker. Det vil sige, det er et evigt vekselspil mellem aktion og refleksion. Dette var så slutningen på anden del af Rebecca og Annelies screencast om uro i folkeskolen.